vi kører! Vi skal lige have afgjort vores lille konkurrence fra træningen. Så har vi tre hold, der ender på en del tredjeplads faktisk. Det er højst overraskende, at de kom på en tredjeplads. Keeperne, Lukas, Jade og Emil. Og de deler tredjepladsen sammen med Jonas, Steven og Isak. Og Maddie, Stag og Barte. Så er der to hold tilbage. Og skæben ville, at de havnede på lige antal point. Så de to hold skal en af gangen op med den her bold og jonglere. Man laver lige en, hvor man lige får testet, hvordan at vi skal... Tak, Markus. Tillykke.